Om morgenen plejer han altid at stå op med sin dumme ringeklokke. Dingelingeling, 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 dingelingeling. Bare lige 5 minutter mere. Dingelingeling, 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 dingelingeling. Og så tager han det nærmeste for bordet, for han orker simpelthen ikke at spise og gå. Så han tager det nærmeste. Og om morgenen, så gider han faktisk ikke i skole, så han ringer til skolen og siger, desværre kan jeg ikke komme i skole i dag, for jeg har nemlig fået influenza. Og min mor kan desværre ikke ringe selv på grund af, at hun er tid på arbejde. Desværre, jeg kan ikke komme i dag, fordi jeg har fået influenza. Min mor kan ikke ringe, fordi at hun er på arbejde. Og han ligger til at sove igen, for han orker simpelthen ikke en skid.